så fordi de ikke stack dem for meget. Men ja, du har ret. Altså, han skal have noget, han skal i hvert fald have noget armor, og altså, ser vi det her game går alt for langt ud, så skal han også have en thornmail i sidste ende. Ja. Det vil gavne ham rigtig meget. Men den her dragen er, eller hvad hedder det, Baron er altså i gang. De har faktisk en offensiv på rolighed her. Zoner dem rigtig, rigtig godt. Og det er svært for dem at komme til. Den er faktisk på 20% nu. 10%, 5% smitet her. Og nu bliver der altså initiated her. Oh my god! Damage'en for Rice Noodle. Direkte på Copper og Senkus i backstaren. Det er de to carries, som man helst ikke vil have lavet HP. De bliver altså shredded nu. Nødsat til at recall. Og vi ser dog det samme for Business Gaming. Men de er altså en Baron buff rigere nu. Kuha! Ja, men den her damage, altså det var en stor raket fra Corgi, og det var en shockblast fra Chase, der simpelthen bare udraderer 2/3 af tre personers HP i en combo. Wow. Jeg kan slet ikke... Jeg er lidt målløs. Det er en så spændt situation, og det eneste rigtige tidspunkt, vi skal have så et game her, det er selvfølgelig finalen, hvor alt er på spil lige nu. Der er derude på tøjet, både for spillerne og for os. De vil ikke lave nogen fejl her. De vil ikke lave nogen streg i sådan så. Det er vigtigt for Business Gaming nu, i mine øjne, at udnytte den her Baron buff til et eller andet. De har spillet rigtig passivt og pukket og sådan noget. De må ikke lade sig falde i samme rille, nu hvor de har en reel fordel at udnytte sig af. Så de skal fremad på banen. De har stadig et outer turret, de kan tage. De har stadig dragen, de skal have taget nu her. Og begynder at tage fuldstændig kontrol over modstanderens jungle. Dragen kommer nu her, og Mose meget aggressiv her ind mod Koppe. Det skal jeg altså passe på med, fordi det er muligt, de har en Baron buff, men Koppe er altså stadigvæk... En ordentlig satan i form af en lille larve. Ja, kunne godt bruge den her last whisper meget snart. Ja. I og med at det snart begynder at blive irrelevant, det han laver, hvis ikke han går igennem alt den armor, der bliver bygget op. Mm. Og her tager det altså turret her. Ja, den her Baron buff, den svinger det jo bare fuldstændig i hvad hedder det, Business Gamings favør. Ja. Og det var ligesom det, der var brug for. De har heller ikke super meget vægt her. De har Sendkugs på Janna, men prøv at se, når han går frem til Minion Wave. Hvor meget han bliver chunket. Han er nødt til at recall nu. Det kunne muligvis være en hippetatøret her til Business Gaming. Jamen, men Niels er nødt til at lade være med at gå ind og tænke det. Wonderware tager rigtig meget skade. Det er fint nok, de har så meget shield lige nu. De kan holde det her pres. Med både Nalk og Mase, så sker der ikke noget ved, at de enkelte champions, de tager noget turret damage. Men selvfølgelig, Minions først for. Tenkuk så er retur. Han skal ikke blive fanget igen og blive pukket. Jeg går med lige sådan en rullighed. Pas nu på, du bliver fanget på returen. Når lige at blive shieldet af Tenkuk og kommer væk derfra. Ikke nogen offensiv igen for Business Gaming, men deres modsvar kunne helt sikkert være pus. Jarvan er retur her. Wonderbear kommer ind. Skynd sig at slå ham tilbage ud af fighten, så han ikke kan benytte sin ultimate og begynde at fange Business Gaming op. Her kommer rullighed retur. Vil han initiate endnu en gang? Det skal passe på. Der er ikke den ultimate. Her kommer Tidal Wave. De deler sig rigtig, rigtig godt. Og rigestrækken giver rigtig, rigtig meget skade her på siden. Står hele tiden omkring sit Express Hit og har movement speed. Her falder turret, men rullighed vælger at gå ind lige ved. Han når ikke at benytte sin Cataclysm. Han når at gå ind i forvejen. Og så er det sindssygt svært for Sendkugs at følge op med hans ultimate. Igen stadigvæk Rice Noodle på sidelinjen. Bliver ved med at give poke damage. Her kommer Shockwave. Den giver rigtig, rigtig meget skade. Han får faktisk taget Rice Noodle. Utroligt nok har han nok skade til at tage ham. Og det får man altså til at bakke retur. Men det er stadigvæk en inhibitor, der er røget sammen med en inhibitor turret. Et rigtig, rigtig vigtigt push for Business Gaming, det her. Altså, jeg må sige, Niels Hurtig, han spiller enten med nosserne ude på bukserne, eller også så spiller han utrolig reckless. den der taunt af Jarvan, bare sådan, ja, kom at mig, smid det flag, så hopper jeg væk. Ja. Det er køligt. Det er, altså, hvis det går galt, det er der ikke råd til. Det lykkes for ham og forbaitet rolighed ud i en situation, hvor de får et initiate, der ikke rigtig er nogen, der kan følge op på. Ja, Jesus Christ, mand. Vi går også fra samtlige spillere, vi begynder at se endnu flere items færdiggjort. Mirror Man er nu på Jason, altså igen på ekstrem høj C. Jeg skal dog ikke helt følge med, sådan Cook, der sidder på 420 efter 39 minutter. Han har rigtig meget AOE clear, så fjerner alt, og han er også meget, meget snart på fuld build. Sidder på 1000
guld lige nu. Dog en enkelt Dorans ring, han skal have skiftet. Men vi så også, hvor meget skade han gjorde i sidste teamfight. Han er deres S i ærmet lige nu. Det er han bestemt op, men og det er han nødt til at være. Altså, Shark Gaming var... god beslutning. Måse, du er i store problemer. Han kommer ikke væk fra... Kan TP ud af det? Hvad gør han her? Det kan han ikke. Ingen mulighed. Han skal, men der er to, der ikke kommer med. Han er gas. Han har mobility nok til at købe noget tid, og han skal have assistance, eller han skal have de tre mand i midten til at push. De vælger altså at gå direkte ned i midten. De går ned i kan Masse købe nok tid her? Han det er faktisk kan han sagt, der er tre heroppe, de botlane, de kører igennem. To er begyndt at rotere ned for at defende, men der er så langt ned til det her turret. Gode shields gør, at de kan tage det her tårn. Han overlever. Han bliver ved. Nej, på den vildt. Måse går endelig ned. Og hans hold har altså pushet længe nok til, at de faktisk kan tage det tårn her. Jeg tror ikke, de kan tage en hippetør efterfølgende. Fanger dog sådan en push, men ikke rigtig noget, de kan følge op på. God udnyttelse af resten af holdet, at de kan formå at holde hovedet kold og se en mulighed i det, der rent faktisk skete. Men stadigvæk 40 sekunders cooldown på Masse nu. Der er lidt tid, før han er tilbage, og det giver altså... Det giver altså Team Shark Gaming muligheden for at pushe de her super minions ud af deres egen base og prøve at reset lanes det bare en lille bitte smule. Nu ser vi altså den her thornmail på Nara kom ind. Det bliver rigtig hårdt for Niels HD og Ridsdrengen at komme til at komme ind på ham. Forhåbentlig kan man sige, at deres spellpoke bliver selvfølgelig ikke påvirket af den. Så alt den poke, der kommer før selve kampen starter, påvirker dem selvfølgelig, hvordan de håndterer det. Og hvor længe Nara kan overleve nu. Altså. Raid boss Nara. Ja. Han er rigtig stor og tyk lige nu, så de skal nok tage den beslutning, at han skal egentlig bare ignorere. Selvfølgelig, han skal se sådan en masse, for han må ikke få den her kæmpe ultimate af. Men udover det, så skal han altså virkelig holdes væk fra samtlige modspillere på en gang. Damage begynder han stille og roligt at falde lidt af. Han selvfølgelig på hans... når hans passive ikke er poppet, han ikke er i Meganar-formen, så giver han stadigvæk rigtig meget skade med de her auto-attacks, fordi det skaler så godt på max HP, men... Men det er sjældent, han får en situation, hvor han egentlig bare kan stå og auto-attack, ligesom en AD carry. Det er altså sjældent tilfældet. Baron spawner nu. Den er netop blevet live, og de står her lige præcis auto-attacker i sekundet, den er her. De ser ud som om, at de vil have den her nu. De vil ikke miste momentum. Det går rigtig, rigtig stærkt. 30%, 20%, 10%, de får den her, inden de får besøg. Og de kunne muligvis starte en teamfight på deres premisser. De er dog scannet af at shrinke den her, så nødt sig til at recall. Men en uheldig situation for Business Gaming. Det var den, der fik Baron sidste gang. Men de havde altså ikke timeren til, at de kunne nå at følge op. Nej, og vi så, hvad Baron gjorde for Business Gaming sidste gang, så lad os... Man kan næsten forvente, hvad den gør for Shark Gaming nu, også i og med, at det er så tæt. Det er så dørens tæt. Mm. De spiller dog lidt forskellige taktikker. Selvfølgelig Business Gaming udnytter Baron buffen til at poke og siege og tage de her turrets. Det jeg tror, Team Shark Gaming benytter sig af, det er at skaffe en teamfight, hvor de rent faktisk kan rydde bordet. De går efter et ace, de går efter den her AOE Wombo combo, og kan de få den? Og få den her teamfight, så er det altså ikke nok bare med at tage et turret, så kan man måske gå hele vejen til basen og prøve at gå efter endgamet. Men selvfølgelig, det skrubler. Lad os se, hvordan de pusher her i midten. Der er rigtig meget wave derfra. Altså, Trashy skal ikke være dernede og tage sin golems. Altså, det giver ingen mening her. De er nødt til at være fem sammen på Business Gaming for at kunne holde det her tilbage. Mm. Der er stadigvæk rigtig god wave clear fra hele Business Gaming side af. På lang afstand kan Rise Studio hurtigt fjerne de første minions, der kommer løbende. Meget, meget tæt på at fange ham her. Men ja, de skal holde sig samlet, og de skal undgå en fight lige nu i Business Gaming. Specielt herude i det fri. Inden bag deres egen turrets. Og acceptere, at det er hernede, de skal foregå. Rigtig meget poker. Mirror Manor, det er vel også magic damage, der resulterer i, at... Hver gang han har den aktiv, så giver han magic skade, så thornmail giver vel ikke... Nej, det er physical damage. Det er physical damage, mener jeg. Okay, ja. Udmærket. Så det er jo endnu værre, kan man sige. Altså. Ja, på en måde. Men det er altid sjovt det der med, hvor er sweet spottet. Har han skade nok til at bare kompensere for, at han bare kan burst igennem? Eller har han lige præcis ikke nok skade til, at han selv bliver restet her? Eller har han lifestyle nok til det ligegyldigt, ikke? Altså, ja. Men... I og med heldigvis, at Jace er jo sådan en ikke smart auto-attack relevant champion, men mere det her spellcast eller AD-caster. Så kan man sige, lige for ham kommer det ikke til at gøre så meget, men på Corki, efter, altså han spiller selvfølgelig raketter ud hele tiden, men hans auto-attack gør også ondt.
armor shred på autotags og det hele, så det kan man sige, det kommer nok til at påvirke kampen mere. Ja. Men hvor meget, det har vi jo ikke rigtig fået lov til at se endnu, i og med, at det, der er ikke nogen, der tør faktisk... Nej. Hvor nu er Mister Dog det på efterfølgende. Jeg tror lidt, det er bait, at han vil prøve at få se, om han kan skaffe nogen til at initiate hele hjertet på ham. De har totalt ejer den her jungle lige nu, og de har masser af minions med lige nu. Men de har virkelig svært ved at push ind, kan du se. De har svært ved at komme ind under turret og rent faktisk gøre noget ved den her Baron buff. Det er fint forsvar, det her. Og de andre waves, altså en rimelig status quo, så måske vi skal ud i noget split pushing og Wonderware i stedet for. Det er rigtig svært at sige. Ja, her kommer Meganara, altså Transformer. Transformerer betyder også, at den poke, der kommer derfra, den og baiten, så at sige, det er lidt ikke så ideelt lige nu. Ja, og Baron buff forsvinder altså snart. Ja, og Shaggy, jeg har ikke fået så meget ud af det. De har fået et enkelt turret ud af det. De fik et enkelt turret i midtlane, men på ingen måde nær så meget som business game, vi fik ud af det før. Ja. Og det er simpelthen på grund af det her Corgi og Jace wave clear, der var konstant kører igennem. Vi er altså ved at komme i det stadie i gamet, ligesom vi så sidst, hvor det er altså bare én fight, og så går det altså bare pludselig stærkt. Hvad man lige skal forberede sig til, at én fight kan vinde hele verdensbilledet her i Summoners Rift. Det er nøjeren, og spillerne ved det også godt, at det er fandme make it or break it. Man kan også sige, altså grunden til, at Shaggy måske ikke har presset igennem med den her Baron buff mere, end de har gjort, det er, fordi de vil ikke risikere det. Altså, de vil ikke risikere at tabe det her. Mm. Altså, selvom de ved godt, jeg er sikker på, at de godt ved, at de ikke er foran, eller ikke særlig langt foran, eller altså, at det står totalt lige. Mm. Men de vil ikke ud og risikere at throw et eller andet på en uheldig engage, som der skete i sidste game. Mm. Så man kan sige, der ender de måske med at spille lidt for defensivt, og dermed tage for få chancer og ikke få så meget gjort. Men så ender de selvfølgelig heller ikke med at gøre noget galt. Nej. Men jeg er virkelig siddet og kigget på, hvornår er det, de skal initiate. Hvor er der situation? Der er ikke rigtig været nogen. Vi prøver at se, hvor lang afstanden de kan holde her. Niels altså, har været rimelig kølig, men hver gang han har været offensiv, så har han haft dobbelt shield på sig. Plus shieldet fra sin... det har været nemt for ham at holde afstanden. Niels spiller lidt som en, der ikke er en AD carry lige nu. Altså, spiller meget frontline. Men kan tænke mig at gøre det, fordi han har så mange defensive venner, så at sige. Altså Karma og Janna skal nok holde ham i sikkerhed. Mm. Og man kan sige, hvis man kommer tæt på Niels lige nu. Rolighed kommer ind her sammen med en TP. De er så nødsaget til at skynde sig og flash væk. Primært Masa, han skulle væk derfra i helvedes fart. De andre havde lidt gap close. Niels så, de kunne hurtigt komme derud derfra. Så klarer det med livet i behold. Ja, det var altså en TP og en Cataclysm samt en Tidal Wave brændt for det. Mm. For kun en enkelt flash i virkeligheden. Så altså den må man jo sige, fordelen går til business gaming, hvis de kan finde ud af at udnytte det her. At de har en periode nu. Og de har en periode nu, hvor der ikke er så meget at gøre for Shark Gaming, hvis der bliver engaget rigtig godt på dem. Ja, Baron buff udløbet. De er lidt tilbage, som de var tidligere, og skal til at acceptere det her. Ekstremt irriterende Jace poke, de bliver ved med at blive udsat for. Så sådan er det. Og der er ikke nogen mening, de kan lifesteal på. Nej. Og der er heller ikke noget turret for den sags skyld. Og de har ikke plads til at købe potions. Spell boots get pots. Ja. Ja. Ej, det er måske et dumt idé på det her tidspunkt, men... Niels, jeg sidder og får nervøs breakdown. Han fanget af en bobble eller et eller andet? Det kan bare være en boomerang. Ja. Altså bare slow. Men han spiller simpelthen... Han spiller køligt, men han hvis han bliver ved med det her, så er der også nogle ting, der gør, at de får den her inhibitor hurtigere, end de rent faktisk burde. Wonderware med ultimaten. Lige præcis om et splitsekund, men de er gode til at bakke ud, så snart de ser den. Og faktisk disengages rigtig fint med Janna. Han har haft svært ved at komme ind, Wonderware, de her to teamfights på det sidste. Og jeg tror også, jeg tror bestemt Janna Nalk er et vigtigt brik i det spil. De vil rigtig gerne ind og have den her inhibitor, og jeg tror, de bliver ved med at presse lige mod den. Men der er altså... Backdoor i mellemtiden fra Hoang. Han kommer ind og får taget den her inhibitor. Kan de få disengaged, så er det en rigtig god situation for dem, fordi så kan Hoang tage den her inhibitor uden problemer. Han står heroppe og bakker løs på den. Der ryger den første. Skal de ned og have den næste? Åh, vi ser...
De ser faktisk et Team Shark Gaming hold, der skal retur og fange Hovang. Han når faktisk at få nummer 2 inhibitor. Kan han komme væk herfra også, så er det helt perfekt for ham. Rolighed forsøger at tjælte om. Oh my god, det kill i mellemtiden. Et byt for byt, de to AD carries for at kille til hinanden. Wonderbear i offensiven. Han vil rigtig gerne fange Masse. Masse har ikke mere mana, men fint disengage her fra Nalk. Og en 4 mod 4, to AD carrier væk. Det her, det er 100% en god situation for Business Gaming, fordi de fik to inhibitors ud af det blå. Bestemt, og forskel, eller problemet på for Shark Gaming, ud over det selvfølgelig, så er problemet for Shark Gaming er, at når begge hold mangler deres AD carry, har Business Gaming stadigvæk en AD carry i Jace, der kan agere AD carry i hvert fald. Og han bliver jo ved, han har minion til bot, hvis de kan stoppe det her. Og hvis de siger, og hvis de recaller, så betyder det højst sandsynligt rolighed kan ikke stoppe ham alene. Han kan måske skræmme ham væk, da han ikke ved, om der er flere med retur, da der er rigtig mange miss. Fiddle, han ved at fange ham her. Kan han muligvis gøre det? Tæt på at ramme boblen. Han kan måske turn den, inden han får hjælp. Det gør han faktisk! Rice Noodle! MVP! Skal han 1 mod 3 her? Stikker af i mellemtiden! Ikke engang jumpet får han. Og brænder selvfølgelig sin flash, men har altså også skaffet sig 2 inhibitor. Et kæmpe push i begge lanes, og et kill yder mere. Oh my god, Rice Noodle stepper op her. Pludselig yder det blå, og har virkelig spillet fantastisk i den her finale indtil videre. Og nu er det altså på overarbejde. Ja, det er altså. Men prøv at se, selv efter alt det her gold, der er 500 guld til forskel. Og man kan sige, det betyder intet i og med, at alle har alle deres items, stort set. Om der så var 10.000, om der så var 15.000 til forskel, det her var fuldstændig ligegyldigt. Vi er så sent i gamet nu, vi er over 50 minutter. Nå, men de følges bare, Ja, det faktisk er, at der er 300 kroner på 50 minutter, det er jo hjernedødt. De går altså ikke efter den her Baron. Jeg havde lidt troet, at fordi de kunne se de her store minions vælge, ville de gå direkte på Baron og prøve virkelig at tage kvælertaget på holdet. Mm. Men de venter den. De tager den stille og roligt. De kører textbook League of Legends lige nu. Og efter det her recall, så tror jeg, at de går på, går på Baron buff. Ja. De skal gøre et eller andet. Du bliver nødt til at få en teamfight, der bare er så super favorabel, at de kan få... for dræbt dem alle sammen, og kunne nå at få reddet deres egen base, og få de her to inhibitors til at respawn. De skal bare have de her respawns på inhibitors, så er det status quo, men jeg tror ikke, det er tilfældet, nu hvor der kommer et hold i toplanen nu med Baron buff. Auditor, det kan lige så godt droppe og forsvare, det er simpelthen ikke det værd. De skal have mere fokus på at pushe de her lanes væk, ja. Så når de endelig kommer til det her inhibitor turret, så skal de have så meget tid, de kan til at forsvare, uden at de skal ud og fokusere i de andre lanes. Jamen, bestemt. Hvad gør de nu? Fordi som du siger, der kommer supermanens ind i basen. Et par minutter endnu, altså det... Kan jo ikke forsvare det her. Nej. Altså, må jeg sige, nu har Wonderware har købt fået en Guardian Angel. Men jeg kan ikke helt gennemskue, hvad den kommer til at hjælpe ham. Altså, han overlever så længe alligevel. Sandcooks, fair nok. Han er rimelig key at have i live så meget som muligt. Men Wonderboy, han skal nok overleve længe nok til, at han kan gøre sin, så længe de bare kan spille deres fights ordentligt. Hvilket har været problemet et lille problem i de sidste par omgange her, så de har valgt ligesom at ignorere den her Jayce-bunden, som de var ikke helt sikre på, var han der ikke. Det var han altså. Ja. Jeg frygter altså lidt, at selvom Team Shark Gaming nu får en Jarvan Cataclysm på, lad os sige, 3 spillere efterfulgt af Shockwave, at det stadigvæk ikke er helt nok. De spiller stadigvæk på den taktik, men hvis det ikke engang kan gøre det, hvad fanden skal de så gøre? Jamen, præcis, der er kun 2 damage dealers på, 2 rigtige damage dealers på Shark Gamings hold. Mm. Vi har altså 3, og 3, det er bedre end 2. Det er det bestemt. Helt lige præcis, når det er sådan noget poker. Oh my god. Tidal Wave bliver brugt her, og der er ikke noget follow-up. Wonderbear har ikke i nærheden af at have sin passive, så han kan ikke initiate. Og det her, det er altså bare en ult, der bare bliver whiffet. De bliver stadigvæk poket. Baron buff regen, den tækker helt i forhold til Business Gaming. Og de pusher altså ind på det allersidste inhibitor turret her. Minions begynder stille og roligt at bevæge sig ind. De andre 2 inhibitors er spawnet nu, så... de er åbnet, men de fortsætter altså det her kraftige push, og burde kunne tage tårnet om hvad? 1, 2 auto-attacks? De skal bare lige ind og trykke på den. Ja, jeg vil næsten tro, det er 1 auto-attack med Trinity Force i virkeligheden. Ja. Ind og skyde Nils. Ja, du gør det så mange gange, og får afsluttet den her. Ja. Der er spørgsmålet, hvilken, altså bliver de her op og tager den her, eller sender de, spiller de ud? Forhåbentlig spiller de ikke ud. Altså Nalk allerede hernede, det er en fejl, fordi han kan blive burstet så hurtigt. Ja.
Altså, ja, den situation, de står i nu, den er super fin. Ryze har en blå buff, og han har masser af sustain. Han kan bare blive ved med at spamme de her abilities. Så snart en af dem recaller, så de bliver nødt til at gøre nu alt det her damage. En Hippeton ryger også. Det kunne meget vel være den sidste teamfight, hvis de får hold på hold presset. De skal skynde sig retur. Jeg har fandt noget homeguard. Her ryger nummer 2 en Hippeton. Nu ryger nummer 3. Den bliver nærmest umulig at stoppe. Ryger den tredje en Hippeton, så er vi altså nede i 0,01% chance for, at de kan komme tilbage i det her game, rent statistisk set. De vælger dog at bakke ud, tage den sikre vej rundt om, ikke lave nogle overilede situationer, hvor de får det her magiske initiate fra Team Shark Gaming. Det er, oh my god. Stille og roligt ind. Vi er ved med at benytte sig af pukken fra Ryze Noodle, og ja, og nu venter de nu. Situationen. Man kan også sige, altså, du venter de på de to andre lanes. En bliver nødt til at trække sig på et tidspunkt. Og det er så om få sekunder. Wonderware lige på grænsen af sin passiv. Han vil rigtig gerne blive poppet her. Baron går ud om et par om 20 sekunders tid. 30 sekunder. Men har de så længe at leve i? Wonderware faktisk initiator. Får en okay ultimate, og de er altså på restarting, som man står bag. Her kommer kataklysmen, og ultimaten shockwave kommer efterfølgende med rammer faktisk kun nalk. Og det betyder, at Jace er den første, der ryger. Wonderware bliver poppet her. Det er hans Guardians Angel. Trashy på returen. Han bliver fanget nu. Det er double kill til Kog'Maw. Han er ustoppelig lige nu. Mash er i hourglass. Han bliver eksploderet. Triple kill til Kog'Maw. Kan de push videre? Det tror jeg ikke rigtigt, de kan. De bliver nødt til at recall. Og så stoppe de her super minions, der lige stille på vejen i basen. Men de købte sig tiden. What? Endelig får de en teamfight, der rent faktisk lykkes for dem. Og det er lige på grænsen af en Baron buff, der udløber ned i deres egen base. Hvor de er under sindssygt høj pres de sidste par minutter. Shark Gaming viser altså stadigvæk, at de er i det her game her. Wonderware, han tager alt initiativet her. Han, den Narul, den går simpelthen og forser flash i første år. De tre flashes, de ryger direkte ind i Cataclysm. Så der, hvad gør man så? Altså, hvad gør man så? Det er ikke champions, der kan hoppe rundt alle de her. Og så er det altså bare Kog'Maw med sin lange range, der cleaner op. Ja. Han har fuld build nu. Der er ikke, altså, boots er ligegyldige for Kog'Maw, han står bare og bliver forsvaret af sine teammates. Altså, det ligner, altså, Shark Gaming er ikke klar til at ryge ud i en 0-2, eller en 2-0. Ja, de vil give det sidste besøg, og det er altså som sagt finalen. Det er vinden og forsvind lige nu for Team Shark Gaming. De skal have den her kamp for at få mulighed for at få en kamp mere, ellers så er det altså direkte exit, og må tage sig takket med andenpladsen, som jeg ved, de er 100% ikke er tilfreds med. De er stadigvæk på bagkant, selvom de fik den her fantastiske teamfight, som gjorde, at de kan holde dem væk. Men de kommer til at stå i samme situation, som de gjorde for blot et minut eller to siden. De skal ned og defende nu, og det bliver rigtig, rigtig svært for dem. Inhibitors respawner tidsnok til, at Baron også spawner, så for deres vedkommende, så skal de passe på, at de ikke, at Baron ikke er op på et tidspunkt, hvor deres inhibitors er nede, for så kan de komme ind og conteste den. Er deres inhibitors op, mens Baron også er, så skal de lige pludselig have defensive wards for at have styr på, at Ryze Noodle, han ikke endnu en gang går ind og backdoor og fjerner et par inhibitors fra dem ubeset. Jamen præcis. Og man kan sige, kan han sagt, altså, hvis, ja, det er nu kan man sige om Business Gaming tør fight igen nu her uden deres Baron buff. De er lige blevet klasket, som man klaskes kan. Nu har de ikke deres flashes på de fleste. Det er kun Elise, der har en flash, eller Trashy, der har flash tilbage. Ja. Det er nogle vigtige summoners abilities, der er væk lige nu. Men smite er ikke så vigtigt. Mere heal og exhausten er også på cooldown. Jeg tror, jeg vil give dig helt ret det her med, at de vil højst sandsynligt ikke fight nu. De vil rigtig gerne poke, og det er Rigsdrengen er så god til. Det er at blive ved med at poke, og det skal de gøre. Men mere skal det højst sandsynligt ikke. Det skal altså være. Nu skal det være ydermere forsigtig, end han har skulle forløbe. Åh, her kommer Dishette for rolighed. Badkaret fanger 2. Han bliver hurtigt skubbet ud. Og Masse sørger for at benytte sit hourglass. Han får stunnet på rolighed, så han ikke kan indisinelt bedre. Men prøv at se den damage her for Koppe af. Han er altså på vej fremad. En god tornado rammer ham, så han ikke har det lille movement speed, han skal bruge. Phil Bandittel, han er meget, meget tæt på at komme i nærheden af Nils til at give ham et Aquantic Prison. Men det sker altså ikke. Ja, Minions oppe i toppen. Oh god, ja, Minion. De puster altså ind på det her tårn. Tårnet har regen, så kan de nå at stoppe det, så er det fint, men når de har fået det ned, så er de altså i store problemer. Når han lige præcis er klar det, da toppen Hippeton respawner, og ja. Det her det lugter en Baron buff, da de netop er rendt retur alle sammen, selvom de har mistet en enkelt spiller. Ja. TP'en man er også på Masse, han kan hurtigt join. Ja, jeg synes, han er stadig TP tilgængelig, så han kommer bare, men... altså... Det er jo virkelig ikke til at sige, hvem der kommer til at vinde der. Altså, i og med, at vi lige har set, Koppe er vild.
Koppes damage er så altså, fint, som den kan være lige i øjeblikket. Ja. Og han kan jo ikke, man kan jo ikke... Åh, rolig, der vil virkelig gerne ind og have den her. Men det er altså for sent, mate. Blot 20 sekunder. Så endnu en gang må jeg tage takke med, at de står i en situation, hvor de ikke har Baron buff med sig. Og det er overhovedet ikke for pengenes skyld, det her. De er fuldstændig ligegyldigt. Det er simpelthen den buff, den giver, og den ekstra styrke, regen og ekstra APA, det er vigtigt for dem lige nu. Jeg krydser altså snart en times game. Det er altså rigtig hardcore for de drenge her, der sidder og hardcore game hele weekenden. Minimal søvn, og nu er så ude en søndag eftermiddag og skal spille en finale, som indtil videre har varet godt næsten 2 timers effektiv spilletid med det første game også. Vi har fuld build på 3 ud af 4 på hvert hold. Eller 3 ud af 5 på hvert hold har deres fuld builds. Vi begynder nok at se lidt flere Guardian Angels, og så når de har det her ekstra guld liggende i banken, så kan de skifte det her Guardians ud og købe et nyt item i den tid cooldownen den eksisterer. Så ja, der er rigtig mange Guardian Angels, der begynder lige stille at poppe op her. Vi har set den på Senkuks, den er ikke blevet poppet endnu. Den er blevet poppet på Gnar, så han fik lidt brug for den, men igen. Ja. Man kan sige, problemet med, at vi er oppe på det her full build stage, det er jo, at vi begynder at se færre pink wards. Det er kun supporten, der ligesom beholder et spot for pink wards.